fuck er du, mand? Hvem fuck er du, mand? Jeg hedder Karsten, og jeg er fra 1958. Ej, et sjovt tilfælde. Jeg hedder også Karsten. Jeg er fra 1938. Wow, 1938. Hvordan havde man det dengang? Man havde der fucking godt til. Jeg tror, vi havde det lidt nice. Hvor nice. Jamen altså sådan der, vi tjente sådan der 569 øre i timen. What? Vi tjente sådan der 171 øre i timen, mand. Fucking hvor længe skulle I arbejde for at få en bajer? Jamen altså, vi skulle arbejde sådan der 10 minutter. Shit. Vi skulle arbejde sådan der dobbelt så lang tid. Ja, okay. Men jeg havde det sgu nok lidt svært. Vi var også lidt af en velfærdsstat og alt muligt efterhånden. Vi havde LP. LP. Det skulle også kun sådan noget, de har i Amerika, mand. Men, okay, men hvor er vi egentlig? Hvilken tid er vi egentlig? Dagsgutter, jeg hører lige snakke lidt musik. Har I hørt om Spotify Premium? Jeg tjener her 120 kroner i timen, og jeg har Spotify Premium.